Hej så folkens, og velkommen til Kid PvP på Slow PvP. Det gav ikke så meget mening med ham her. Det er mig, og jeg spiller sammen med Dyrdans Gaming. Og der vil være et link til ham nede i min beskrivelse. Så er der fest. Og hvad skal vi i dag, Dyr? Jamen, vi skal spille Kid PvP og vise den her server, Slow PvP, frem. Jeg kan virkelig ikke lide den kombi. Nej, vi skal prøve at spille lidt herinde. Og der er lige nu, hvor mange er der egentlig online? Der er 32. Så vi skal have flækket en hel masse. Så, vi skal prøve. Ja, vi prøver. Ikke fordi vi er så specielt gode, men vi prøver. Ja. Super duper. Og vi har lige fået lov til at lige hoppe herop, for lige at lave introen, fordi folk de hoppede rundt i hovedet på os. Så vi må nok hellere lige hoppe ned. Tror du, vi dør, hvis vi bare hopper? Ja. Yeah. Jeg prøver. Det gør jeg ikke. Nej, vi er fly. Okay. Og så skal vi lige hurtigt bede ham med ejeren om at fjerne vores fly, når det er, vi går i gang. Men jeg tænker, at vi laver et lille cut, og så hopper vi ind i arenaen. Ja, det lyder fint. Og så må vi prøve os lidt frem og se, hvordan det går. Det lyder fint med mig. Så det gør vi lige. Ja. Så er vi klar til at fighte. Er du klar, Dyr? Yeah! Wow, det kan jeg høre, du her. Okay, er du klar til, at vi hopper ned? Ja. Hopper du af? Der er du. Ja, 3, 2, 1. Woo! Ja. Og jeg har lavet et team, sådan så at vi ikke kan nakke hinanden, men nu kommer folk efter. Wow, der er mange på at lave overvejde der. Au! What? Nak dem! Vi kan ikke slå hinanden, kan vi? Jeg er ikke sikker, faktisk. Kan jeg slå dig? Nej, vi kan ikke slå. Okay, kom. Jeg tror... jeg får passe over. Jeg tror, jeg fik en. Jeg står og skyder, for jeg kan ikke finde ud af den kamp. Okay, super. Okay, jeg lagde min ud. Oj, jeg fik en, men han ville team. Jeg ramte ham! Jeg fik ham! Yeah! What? Haha! Okay, kom, vi skal lige hurtigt herover. Jeg har fået en masse guld. Wow. Jeg har en masse ting. Dejligt. Ej! Nu kommer han ind. Jamen, han vil team. Nej, vi teamer ikke. Teamer kun med dem, som der er med i vores team. Det er kun mig, jeg dyver. Fuck! Wow, jeg dør nu. Nu skal du lige overleve. Jeg er så hoppet ned nu. Ja, det er færdig, det er også. Og det kan jeg se 100 andre mennesker også er. Jeg fik lige en. Skud op igen. Godt damn det. Nej, kaktus. Okay. Ja, er du død? Ja. Okay, jeg løber bare væk. Det går ikke. Jeg kommer ned igen. What, der er mange. Jeg er også død nu. Oj, der har vi ejeren. Det er jo kongen himself. Ja. Nå, men nu har jeg, hvad er det jeg har tilbage? Jeg har noget der hedder kit UT1. Det er ikke lige så godt, men der er sådan noget her. Se dem der bare løber rundt med fuld diamond gear. Prøv at dræbe dem. Altså, hvis vi fik deres armor, ikke? Så ville det være game, kinda. Indtil vi får bedre. Ja, det må man vel sige. Det er sådan, det lyder som en rigtig god idé. Kan man nakke ham her, hvis vi... Ja, hahaha. Vi fik ham. Øj, vi skal op med guldet. Jeg har guld på mig nu. Ja, så er der parkour. Kan du komme op? Okay, two shot. Der tør jeg ikke at hoppe ned. Han løber altså også rundt med 1400 eller andet drab. Det er brutalt, det der. Han har fandme hygget sig herinde på søvn. kan man ikke... Var der ikke en endertest? Okay, der er en endertest, men jeg kan ikke se den. Men jeg synes bare, der var en her, så... Nå, okay. Oh, hej. Er du klar til at hoppe ud? Vi nakker ham her. Han har et lille navn. Jeg er hoppet ud. Jeg er også... Jeg prøver at følge med. Sammen med alt. Okay, der er bare en hel gruppe mennesker, der løber efter dig. Ja, okay. Bare... Au. Okay, han wants... Tapper ham der, det er bare... Så er man bare død. Ja, jeg fik en! Hva? Nakker du en? Ja. No way. Og så døde jeg. De der fucking ildsvær. Ja, de er sindssyge. Ham der, der bare løber rundt med fuld diamond, det må... Altså, det giver jo ingen mening. Han hygger sig. Er du stadig dernede? Nej, jeg er lige her i starten. Nej, jeg er her. Nå, du har et drab. Ja! Yeah! Jeg har 8, tror jeg. Ja, der har du. Okay, hvis vi nu... hvad gør vi? Altså, folk løber jo bare efter os. Okay, vi... kan du se det der træ derovre? Ja. Yeah. Det løber vi over mod, så vi hopper ud herover. Så først så forvirrer vi dem lige hurtigt i spawn. Og løber lidt rundt. Og så ser vi bare... Okay, jeg ved ikke hvilken... Nå, det der! Ja, okay, fair nok. Ja, vi løber bare over til træ. Let's go! Så forvirrer vi dem. Det er galt. Det gik ikke helt så godt. Vi går op herned! Er der vand herned? Nej, der er... Nej! Jeg blev kastet ned, jeg er død. Au.
Jeg er hernede. Jeg er på kastet ned. Jeg drukner sådan lidt. Wow. Du kan undgå at drukne døden, du kan ikke undgå, at jeg falder ned og dør døden. Nej, vi teamer ikke, mand. Lad bag. Altså, jeg er hernede. Wow. Jeg er på vejen igen. Jeg er hernede, og jeg tror, jeg er alene. Okay, det er jeg. Ja, okay. Jeg er bare tæt, så tæt på at dø. Er du nede i den der ravine, tænker du? Ja, jeg er hernede. Der er noget vand over i den anden side, herover. Det kan jeg se, men der er også folk, der sådan står... Jeg kan stå og fiske her. Det er også hyggeligt at stå og fiske, når man skal pvp. Øj, han faldt død. Ja. Det kan være, han havde noget guld på sig. Wow. Kom nu, parkour! Yes! Jeg lavede noget parkour overlevet. Hvad hvis... Kan man ikke få fisk hernede? Hallo, wow. Jeg er bredt kødligt her. Jeg tror, han er lidt sur. Au, jeg er død. Nå, jeg står på en kant. Okay, jeg prøver at lære noget mere parkour. Jamen, jeg kommer lige ned til dig så. Au! Jeg synes, det lød som om du døde. Jeg døde ikke, men jeg prøvede at ramme noget edderkopspind, men jeg ramte ikke spindet. Men nu vil jeg stå her og snipe folk. Jeg er væk, ham! Au. Jeg står deroppe og skyder ned. Jamen, jeg er hernede. Jeg står ovenover og skyder dem. Jeg er Legolas. Øj, døde ham der lige? Ja. Team. Okay, nej. Hallo? Det var ham, der ville sige i starten, mand. Så er det skills. Oj. Yes! Du skal ikke skyde mig. Åh, der kommer mange nu. Kan du ikke lige... jeg hopper ned i bunden. Finder de mig aldrig. Du fik ham. Jeg kommer! Ah, jeg faldt ned. Oj, det er dig. Jamen, jeg... Oj. Nak ham! Hvad? Jeg drukner nu. Jeg drukner. Oj. Jeg er lige... Er du død? Nej, men jeg er oppe og... Fuck! Jeg har 1 HP. Halt HP. Okay. Jeg er død. Jeg kommer ned til dig igen. Okay, Hvad ved man kan hoppe ned i et hul nede i slottet? Jeg er vinde. Wow, der er mange. Nej, det var en dum idé. Au. Jeg kommer ned til dig i slottet, når jeg kan komme op på den her ravine. Det kan jeg nok ikke kan. Det kan man ikke sådan her. Fuck. Det er snyd, Koda! Ja. Jeg løber bare rundt under mappet, tror jeg lige nu. Under mappen? Ja. Og der kommer nogen med mig. Nå, okay. Min devs er blevet reset. Hej! Det er nice. Wow. Ham her, han er team. Okay. Jeps. Okay. Det er fair nok. Prøv at se, det her det er under mappet. Der er sådan nogle gange her, og ham der, han er good guy. Okay. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg tror bare, hvis der er nogen, der slår os, så slår vi os dem. Jeg tror bare, vi skal antage alle, at der ikke er nogen good guys. Der kan guld. Cool. Er det guld der? Au, okay, han er under ham der. Ah! Ja, det er ham, der har dræbt os flere gange. Og der er så også en med diamonds. Jeg brænder. Jeg er en tusse. Jeg gemmer mig. Gemmer mig i vandet. Jeg sagde, tusse-teknikken virkede. Hvad overlevede du? Ja, jeg gemte mig i vandet deroppe, de dræbte mig ikke. Ej, rip. Tuseteknikken virker altid. Tuseteknik, ja. Jeg kommer nu. Og så er en gut, der hopper efter. Nej! Åh, hvad ved du? Nej! Ha! Hej. Wow. Jeg prøver lige at fucking ham det med diamond kikkeret. Jeg var lige ved at få ham. Kom nu! Ja, vi er teamet. Nej, jeg faldt ned! Åh, jeg kunne godt se det. Okay, jeg er ved at få en. Nej, det gjorde jeg så ikke. Nu kommer ham der med 14.000. Nej, ikke 14.000. 1.400 kills. Mega meget godt! Yeah! Okay. What? Har du fået diamond gear, Mulle? Jeg fandt bare... jeg tror faktisk, det var dit. Ja, YT shit'et. Ja. Okay, jeg forstår. Holy shit, det er sgu da broken, det der. Hvad for noget? Sådan full protection og 10,75 attack damage. Hvad? Det er svært, jeg har fået. Det er sgu da fucking sindssygt. Ja, og så sådan... Hvor er du henne? 3. Jeg har 2 rising protection 3. Hvor er du henne? Jeg er nede under i slottet, og jeg er bare ravet sådan en på fint for en eller anden, der kommer og dræber mig og tager mit shit. Jamen, jeg kommer og dræber dig og tager det. Der kommer en ned nu.
Okay, jeg tror faktisk, jeg fik det. Ja, det var ham der mega sindssygt stærk gut, der satte ild til folk, ting jeg har fået. Jeg tjekker lige, jeg prøver at slå med det. Nej, ja. Jamen, er der noget, der hedder... Oh, shit. Jeg ved, jeg har ikke lavet så meget. Jo, det er det! Jeg har fået det der fucking stærke. What? Hej. Åh, hej min ven! Åh, hævlen er sød! Hvad så du? Nu skal du passe på ikke at dø. Jeg er bag dig. John, du skal jo have masser af kills, inden du dør. Jeg har fået 3, det er 2. Ja, men vi skal have endnu flere. Vi bliver bare hernede, så kommer du lige herover. Nu kan jeg ikke spise. Ah, du er. Ah. Jeg fik ham. Ja. Ja, jeg fik ham. Der, oh god. Ham der, oh shit. Det er hans gear. Hvis vi nu lige fik ham der, ikke? Ja, han død. Nej, han er ikke død, han er ikke død. Jeg er død. Jeg er død. Det var så det for den her video, folkens. Jeg håber, I nød det. Tror jeg også, Julix gjorde. Ja, det, yeah. det var super hyggeligt. Det var interessant. Det var det, i hvert fald. Men vi havde det sjovt. Det havde vi, ja. Det var rigtig, rigtig hyggeligt. Og der vil være IP til den her server nede i beskrivelsen. Og så kan I komme ind, og så kan I spille også, hvis I synes, den her server er noget for jer. Jeg synes i hvert fald, den er super hyggeligt. Yeah, det har i hvert fald været rigtig, rigtig hyggeligt at spille herinde. Yeah. Så ja, vi vil sige tak, fordi I gik med. Ja, yeah, og så må I få en dejlig dag. Ja, have en dejlig dag. Selvfølgelig må I det. Og så kig med næste gang. Hej! Hej!